Men så YouTube, lige nu der er vi egentlig bare klassen igen, stadigvæk. Vi har vi sidder og spiller skolequiz. Vi sidder selvfølgelig og spiller noget andet og snakker med jer. Så har vi vores lærer her, og så har vi Johan, hej. Og så har vi vores lærer deroppe, han er fucking sød, han hedder ja, og så har vi verdens klogeste, der sidder derovre med den der krage derovre. Ham der kigger ned i jorden nu. Og så har vi mig som den dummeste i klassen, og måske nok en af klovnen, hvad kan man sige? Klassens klovn. Og så hvis jeg godt sige, jeg hedder Flemming. Klubi morskipik. Ej, det sagde jeg ikke på YouTube. Det må jeg undskylde. Så vender jeg tilbage, og det sker noget spændende. Prøv at se, der er simpelthen en derovre, der sidder sygt mærkeligt. Lige nu, der sidder han tøst. Han er helt bubbel op. Men altså, han er rigtig så. Prøv at se nu. Han er fysisk umuligt mærkelig. Så har vi Sara derovre, som der er pisse mærkelig. Og så har vi... Man må ikke få på YouTube. Det har jeg sgu da også. Og så har vi Ella, det er hun er den største snitch. Og hun er ginger også, og hun er også... og så er hun også den mærkeligste person i verden. Og det kommer ikke fra mig. Og så har vi Julie. Hun er bare sådan lidt sur i tiden. Mig i en gruppe, så er hun altid sur. For eksempel sidste gang, så var jeg sammen med Villa, så blev hun sur over, at mig og Villa grinte meget. Og det er jo så Villa, så jeg lavede det. Og så er det super. Ham der kigger på fredag. Ja. Og så har vi... hvem mangler vi? Okay. Hvem mangler vi så? Jamen, så mangler vi jo Lian. Han er derovre. Det er YouTube. Han er bare sådan en tryhard målmand i fodbold. Det er du jo. Og så har vi den her, det her seje kamera, jeg har lavet. Så kan vi gøre sådan her. Hej, jeg hedder dig. Scooby-Dooby-Dooby-Dig. Jeg rykker mig lige ud på herude. Så kan vi rigtig lave. Hej, jeg hedder Flemming. Scooby-Dooby-Dig. Og så, shit, jeg var ved at tage min computer. Nej, min kamera, undskyld. Så har vi Jeppe, han er bare sådan sej. Og så har vi Johan, han er bare mærkelig. Og så har vi det mystiske rum. Det er herinde. Det er sådan lidt nøjeren. Skal vi prøve at gå herind? Oh shit. Prøv at se det deroppe. Det er sgu da fucking nøjeren. Ja, det er virkelig nøjeren. Der har vi Ginger. Og så har vi Julie, og hele tiden er dum og grim. Det er til YouTube. Hvad laver du? Ja, det er grædedans. Gå. Nej. Du må jo ikke filmes på YouTube, er det mor? Så har vi Liam. Han er også meget cute. Judy er forelsket i Liam i hvert fald. Judy, hun er forelsket i Liam. Han er derovre, han har den der computer på hovedet. Om der er computeren på hovedet. Og så har vi Maja. Hun er bare sådan stille hele tiden og laver sine ting sådan. Hun er bare sådan lidt kedelig sådan nogle gange. Bare sådan, hun sidder bare og laver sine opgaver. Det gør du ikke. Så har vi hvor er Simon Citron? I må gerne kalde ham Simon Citron, det har jeg sagt til. Det har han sagt.
Nej, sgu da. Jeg dækker hende sgu da af for det helvede. Det er fordi hendes hår lyser så meget op, så man bliver blindet. Okay, skal I lade mig se eller danse? Okay. Oh shit, nu kommer læreren. Hej. Fuck, han er god. Vi fik fandme med læreren. Jeg tror godt, det kan være mange. Her er der åbenbart noget vildt her. Så se, ja, nu skal I se. Nu, I skal bare høre godt efter derude. Hold da op.